Mulighed til Bjarne Goldbæk, den er der! Godt, Bjarne Goldbæk! Jeg møder! Skal han gøre det? Slipper afsted med det lige! Hold da helt op for et mål! Kan man simpelthen ikke lave smukkere end super! Det er måske ikke de, de vakreste scoringerne, men... For eksempel når vi vinner på Brøndby stadion og jeg headar in 1-0 efter Gravgård. Air Force One headar den til mig. Og vi vinner guld på deras hjemmebane. Det var en fantastisk følelse. Man såg våra fans, de var, og vi hade också den här følelsen att det var. Det kunde nästan inte bli bättre. Selvfølgelig ville vi vinna på hjemmebane, men hvis det nu ikke var möjligt så var det näst bästa det var att vinna på Brøndby stadion, men nej, men de scoringarna, sen husker jag väl den scoringen i Viborg. Hel flukten som jag får en efter en frispark, tror jag det. Och Tobias Linderoth får bollen och ger en passning till mig och jag löper med bollen och lyckas ramma den. Rimligt gott. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.